Okay. Vi kan ikke komme derop, så vi skal den her vej først. Vi skal først til etteren, og så... Ja, så toeren vil... Det vil give mest mening. Ja. Logisk set, så vil det give mest mening, ja. Ah! For fanden os. Jeg er ved at drukne. Eller... Jeg er kommet op, Mark. Ja, for fanden os. I skubbede mig, ikke? I skubbede mig ind i siden. Kom, kom, kom. Follow me to adventure. Hvad vej skal vi så gå rundt? Umiddelbart så skal du til venstre, ja. Tror jeg. Der er også den anden vej rundt. Så går... Den vej, hvor der er en vej. Mini, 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 mini,
vej. Hvis I, hvis I tager den ene vej, så tager jeg den anden vej. Oh shit. Jeg bliver stående her, så... Der var ikke noget op ad vandfaldet, var det? Nej, ikke så vidt jeg kunne se. Hvad fanden er det for noget? Jeg følger efter Peter, han er jo faktisk min makker her. Nå, så skal jeg bare gå helt alene her. Ja. Det er fandme nede end der. Ja. Vi er jo trods alt rød i grød med flødegamers herovre, ikke? Fordi... Jeg vil nok ærligt sige, at jeg skal gå tilbage igen. Den her vej er sådan sluttet ah! Vind. Jeg sagde jo også, at jeg tog den mest usandsynlige vej, for det var den. Jamen, så er jeg bare forever alone herovre. It's the wrong guy. Nej! Hvad er det for noget? Fucking! Free 60 no scope! No scope. Jeg sagde 360 no scope. Spiller du egentlig sådan nogle... Spiller du Call of Duty, eller spiller du Battlefield? Nope. Ingen af dine? Nope. Det kan jeg ærligt sige. Altså, det bryder mig ikke så om. Jeg kan bedre lide sådan gode strategispil. Ikke sådan noget action, okay. Ikke sådan noget actionspil. Det skal okay, være... Okay, så du er helt klart Men of War og sådan noget? Hva? Det var også actionspil. Ja, jeg gider ikke sådan krigsspil. Det skal være en ordentlig krigsspil. Sådan noget som Command & Conquer, blandt andet. Og Red Alert. Det er sjovt. Det var fedt. Det er sådan en... mega griner. Hvad med Company of Heroes? No. Ja. Har du fundet den? Ja, jeg har fundet den. Jeg står herovre. Jeg venter på, at I kommer ned. Jeg troede, du var faldet ned, så jeg tænkte, nå, okay, så må vi jo lige... Sådan, nu har jeg sat den sidste. Nej, jeg kan slet ikke komme op. Ah, det herovre, den åbner. Vi skal bare om på den anden side herovre. Jeg så det ikke. Det er bare herovre. Bare rolig. Du går ikke klippe af noget. Var der overhovedet noget? Axel, var der noget op af det der vandfald derovre? Nej, se, ikke hvad jeg kunne se. Nej, okay. Der er helt... Okay, vandet er heller ikke kommet ned herovre. Det ved jeg det ikke. Kom. Det kom... Puh, her. Undskyld. Det kom her. Er kommet herovre. Noget det kom herovre. Herovre, Axel. Axel. Det er herovre. Der var altså også vand før. Det læser det ikke mærke til. Jeg tror, der er vand derovre. Så vi skal op der. Prøv at vente, vi skal op herover og så skal vi til højre. Det var den blinde vej, jeg gik, vi skal hen nu. Okay, hvor åbnede den for? Ja, helt deroppe. Nå, det vandfald derovre. Smart nok. Nu skal det ikke være sådan noget med, at vi går det samme sted igen, ligesom sidste gang. Så. Hvorfor skal du den der vej? Hvorfor går du ikke bare den anden vej? Du skal herop først. Nej. Nej, jeg ville mene, at jeg skulle gå den her vej her. I see what you are doing here, Peter. Hvad laver I? vi skal herop. Nej. Det tror jeg ikke. Det tror jeg. Nå. Vi må se. Skal man godt nok det? Pissers. Dammit! Jeg har lige opbrudt, at jeg kan få en 2-0 der. nej, nu står det 1-1. Så kan jeg ikke løbe til den, hvis det er. Fuck. Øjeblik. Ja, når den er på peaceful, kan man jo løbe uendelig hurtigt. Nå, okay, min mus, jeg failede lige på lige 2 sekunder. Det sker for alle. Jeg failede også. Det prøver at fake. Jeg var ved at drukne der. Jeg kender det fra de gidspil, Mark, der hedder Men TP for the win! Hov! Hvad? Ja, kender du det, der hedder Men of War? Men of War, jamen jeg kender det godt. Jeg kender godt de der spil der er, men jeg, som sagt, jeg bryder mig ikke så meget om at spille dem, fordi at... er det ikke stiger det her? Nå, det var det så ikke. Pisse også.
Jeg bryder mig ikke særlig meget om det, fordi det er noget... Hvor skal vi ned, altså? Det er... Det er bare... Nej, det interesserer mig sgu ikke. Krigsspil generelt, det er... Det kunne bare være, det var... Nej, men... Tænkte jeg, så du har heller ikke nogen af Steam-spillene. Hvad, den Portal kender du vel så, hvis du godt kan... Portal, ja! Det er jo mega nice. Portal er fucking nice. Det er... Det må vi spille. Skal vi spille det? Ej, jeg er inde i et eller andet. Nyt luft. Har du Portal 2? Jeg har da Portal 2, ja. Så skal du spille co-op med Peter. Vi har en ny serie. Med Peter? Ja, han har det. Jeg har det ikke, men Peter har så laver vi det. Jeg har et problem. Peter har et problem. Men hørte du det, Peter? Ja, men jeg er ved at drukne. Hvorhen? Hold vejret. Og vent lidt. Nå, Peter. I skal her ind under. Det er sgu mere nice. Wow, shit. Nå, det var her, du var. Nej, det var det ikke engang. Der er en kontakt her. Jeg er inde under. Det er simpelthen nice. Ja, jamen, du skal hele vejen op i toppen. Det var derfor, jeg var ved at drukne. Du kan bare... Der er sådan luftlommer. Jamen, jeg kunne ikke finde nogen af luftlommerne. Så det var bare sådan noget. Nose! Det er længe luft for ham. Nose! Af fanden. Kom så! Hvad dør jeg? Jeg dør af et eller andet. Jamen, du kan ikke få luft, du... Jeg havde luft før. Seriøst. Ja, med en eller anden grund, så tager jeg skade. Inden at... Selvom man ikke har tager skade, inden at... min luft, den slap op. Nå, jeg trækker i håndtaget. Nej, ja, bare kør. Jeg kigger ud. Se, hvad sker. Der var noget piston, der flyttede sig. Nu kom der vand derhen. Aha! Herovre. Der. Det er der kæmpe store vandfald der. Ah, ja. Nice tak. Det er det, man kalder at skubbe. Nå, men tak. Vi skulle alligevel ned, jo. Værsgo, Axel. Efter dig. Geronimo! Kan han komme op herover, Peter? Jamen, du kan bare tage den der. Wow, der gik. Hvad sagde den? Jeg faldt lige ud. Ej, dammit. Jeg er næsten oppe. Jeg er oppe. Jeg kravler et vandfald. Lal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 
Okay. Ej, så var det meningen, du skulle have fortsættet. Jeg er i rummet med Axel og Peter, oh yeah. De har flødegrød. Som jeg ikke rigtig har så... Nej, fuck det lige meget. Har du ikke smagt rødgrød med fløde? Jeg gjort, men, okay. Det er jo ikke det, jeg skulle til at sige, men jeg har bare ikke lige lyst til det. Det var mere det, jeg ville sige, nej. Og her er der en usynlig mur. Ja, vi skal den her vej nemlig, i stedet for. Der er kort her. Incoming commercial. Det her, det ser lidt dystert ud. Creepy. Jeg er bange. Jeg smider lige alle de her kort væk. Åh, vent. Vi skal lige have... Nej, du er ikke den der. Jeg har ikke... Hallo? Det ligner et skelethoved med mustache. Jeg har ikke styr på... der var... Og så et stort svær. Jesus. Det var de her kort der. Godt så. Jeg har et kort her, jeg prøver... Jeg har taget et kort, der var der i. Okay. Her er det. Mine facet, eller mine stedets... gravstedet. Det ligner en hvad kan man sige, battlefield, en warzone, en slagmark, ja, det hedder den. Er det et svær, der står der? Er det et svær? Ja, det sad jeg også, det er et svær, er det ikke? Og det må være fly, eller noget, hvis de gør. Der er hvad hint. I pokker har de i verden har de kæmpet for? Det er sgu da en kæmpe robot, dreng. Hvad i pokker har de kæmpet for her? Vi er den eneste... Hvad hedder det? Vi er den eneste art, der nogensinde er kommet så langt her til den galaktiske midte. Er det her? Wow! Det er en funktionel Battle Bee Series. Beat O Bot. Den her model her er blevet lavet i mindre end 400 år. Så nice. Hvad var der i den anden der? Ja, jeg der har fundet en hint mere. Her. Oh my god, man. Skal jeg til at læse mere nu? nej, den her kan jeg sange. Der står, walk on to the top of... Nu kalder jeg den bare lige robotten, ikke? And take a close look.
og tage et tæt kig. Åh, det ser nice. Du vil måske finde be able, hvad er det nu oversat? Du har mulighed for at finde. Op som use nogle gode ting. Brugbare ting. Brugbare ting. Jeg kigger lidt rundt her, så se hvad der er. Nå, han har sendt en tradition mere her. Oh my god. Prøv lige vent, jeg kan lige læse det færdigt her, men han skriver her, kaptajnen igen her. Wow. Hold lige fast. Hvordan kommer jeg til det? Hvad vil sådan et sted som det her bruge en robot til? Den her robot her til? Selv i dags standards. Hvad står der? Selv i dag standard den her standard selv, prøv nu lad nu være, den gjorde det i 100 år, jamen. Igen, eller noget stil. Der er en map her. Hvad? Prøv lige, jeg har ikke fandme at læse det her endnu. Selv det her sted her. Selv today, i dags standard her. Vil de her ting her kunne rydde halvdelen af jorden. Halvdelen af floden på sig selv. Det er dårlige nyheder, hedder det. Prøv at se, om du kan snakke med dem og spørge den, hvis den kender nogen, noget gear, som vi kan bruge sådan en. Og så skriver han, og så siger han, og lad være med at dø. Det er robottens arm, kan du se, den der hænger sådan ned? Hvorhen? Det er hånden der, den er, nej. Er hånden. Nå, men den siger, ja, siger noget. Så fortæl. Gud, er det sådan en kæmpe kanon, det der ude i bakken? Det er BB Beard Obot, der siger det her. MC Evacuation PP Protecto Ips. Hvad han? Jeg kommer til at sætte det. Bare lige vent der i hvert fald. Starting. Sitter næste. Stats power eller andet. Off inch offline. Do danger. Dangerous to go alone. Okay, så han er sådan lidt, han er lidt bange eller noget, og så. Nej, jeg tror bare han mangler strøm. Skal vi? Just comprehend. Og han siger vi skal tage noget der ligger herinde. Okay. Hernede. Ja. Der er en kontakt. Wait. Er den der vi skal tage så? Hey, der kom tingen. Jeg fik en ting. Men hvor skal den stå hen? Ja. Der. Godt nok. Ja, du, jeg får at vide fra min. Min far kom bare ind. Fordi han er sådan en og skal forstyrre hver gang. På den måde der. Nej. Men vi skal mere eller mindre gerne stoppe nu, hvis det er. Hvad fanden skete det der? Okay, det er fint nok. Det er helt fint. Hey, lad os lige slutte af ordentligt. Lad os lige slutte ordentligt, ikke også, altså. Vi har oplevet meget i dag. Vi har oplevet nogle gode ting. Ja. Og mødt en kæmpe robot. Det er første gang, jeg mødte det. Jeg er inde i en kæmpe robot! Nå, men ja. Yeah. Earth down. Peter 045. Yeah. Axel Meine. Yeah. Out. Vi snakkes ved senere. Gutter, gutter. Vi skal bare til. Nu skal vi den her vej. Nå, hej.